Hos Anlægsgartner Frank Sørensen beskæftiger vi os med alle områder inden for anlægsgartneri, og vores kundekreds består af private haveejere, private firmaer, boligforeninger og kommunale institutioner. Vi har en fast stab af gartnere, som udelukkende beskæftiger sig med pleje- og vedligeholdelsesopgaver. Vi er derfor i stand til at løse enhver opgave på bedste måde. Ring på telefonnummer 74 68 61 53, hvis du ønsker et uforpligtende tilbud, eller besøg vores hjemmeside på www.fsaps.dk og læs mere om os og vores ydelser.